til lige får det, hvis... Så er du klar? Point of no return lige om lidt. Så åbn. Så, point of no return. Så begynder det. Sådan! Ja, så er vi her, mand. Fuck. Min puls er helt oppe lige nu, den er. Ja, det forstår jeg godt. Hvordan? Der kommer en til hurtigt. Kæft, de svingende der, mand. Der vil jeg overhælde en BMW. Kæft, mand, Patrick. Ja, det er Mazdaen, der skriger. Det er det. Det er fandme også lige før, det er mig. Flugsplads! Så er vi letter. Øj, det kilder i maven. Aldrig nogensinde troede, at jeg skulle være med til at køre race i en Mazda. Man kan bare mærke det i ørerne. Det her stykke, det føles længere i virkeligheden.
der må man også skulle have den køre 90, eller hvad? Nej, der er ingen fartgrænser her. Jamen, Jamen, der er du kraftedeme. Jamen, der står sgu da fartskilt, mand! Ja, det gælder ikke herinde. Der er ingen fartgrænser herinde. Fuck fartgrænsen. Det er bare fuld hammer eller ingen hammer. Så går det løs igen lige lidt, tror jeg. Og olie. En stejl bakke, du. Var det det? Det ved jeg ikke. Altså, vi har jo ikke fået noget grønt flag. Flagboksen sidder deroppe og blinker ikke, så jeg tænker, det var det. Og en S6'er. Ej, det er så fedt. Det er så fedt. Snart til karusellen. Det kommer her og bliver om lidt. Er du klar? Det er jeg nu. Jeg mener det heroppe. Jo, det er det. Hvad er karusellen? Det får du se lige om lidt. Okay. All in! Hey! Fuck, man! Scheisse! Man. Shit. Ved jeg. Jeg tror, jeg skal have nye dæk, når vi kommer hjem. Jeg tror, jeg kraftedeme også. Dejligt at dæk. Der kommer et lille hop her. Ja. Klar? Ja. Den vidste du bare lige sådan der. Jeg har trænet med ben så fucking meget nu.
Jeg kan godt lide, at vi følger med en BMW M2'er. Min bremse, de er varme, det kan jeg godt lugte. Ja, det kan jeg også. Den lugter lidt sjov. Ja, det? Nej, det er ikke en M2'er. Stadig BMW. Lille kausel igen. En slipstream. Yep. Det er S på. Klik. Hvad så? Vi er færdige. Nå, det var det. Kæft, mand. Vi skal have en tog mere. Okay. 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 Satan. Ah. Vi kører lidt. Vi skal køre en cooldown lap for at køre bremserne kolde. Hvad så, Bjarke? Er du i live nu? Vi skal lige have 5 minutter. så tror jeg, Bjarke kan findes på bagsædet. Kæft, mand. Jeg er glad for det her håndtag. Jeg har bare siddet. Så holder vi bare. Jeg har bare hørt fra dig. Altså de steder, hvor jeg ikke sagde noget, det var der, hvor jeg er mest skræmt. Lad mig lige sige det.